haven't seen her. The Buffy was a little. Ah! Du har fundet en, hvad, eller jeg har faktisk fundet en, hvad vil du helst? Ja, fordi jeg kunne ikke bruges. Jeg tænker, at vi bare skal i gang. Du er måske i gang, eller hvad? Jo. Hvorfor kigger du sådan på mig? What the fuck? Mig og Emma, vi er rigtig gode til at være enige om tingene, så det skulle gerne gå smurt, det her. Ikke? Jo. Okay. Jo. Hvad vil du helst? Undvære alkohol eller undvære musik til en fest? Kan man godt vælge at undvære festen til en fest? Kan man godt undvære festen til en... What? Altså, jeg kan rigtig godt lide en god øl. Alkoholiker much. Hvor jeg drikker en øl. En 12 liters øl per dag. Nej! Jeg drikker altså kun en øl måske hver tredje dag eller sådan noget. Men til gengæld er den på 100 liter. Hold nu op! Hvad vil du helst? Have kærestesorg eller brække en arm? Altså, jeg får ikke kærestesorg, hvis jeg går fra dig i hvert fald. Jeg har brækket en arm før, det var meget sjovt. Jeg ved ikke, om jeg har brækket ryggen, eller det burde man jo vide, når det er sket. Altså, jeg kan faktisk godt lide dig. Jeg ved ikke, om du kan se det på mig nogensinde. Du giver ikke nok penge til, at jeg kan se det. Jeg havde faktisk tænkt mig at sige, at jeg vil brække knoglerne for dig af. Du vil godt brække dine knogler. Nej, du må ikke gøre det. Jeg vil bare... Hold nu kæft, mand. Hvad vil du helst? Have arme så lange som dine ben, eller ben så lange som dine arme? Nu er det jo sådan, at mine ben og arme, det er cirka samme størrelse i forvejen, så... Jeg vil gerne have en dealer, der er lige så lang som mine ben. Hvad? Okay, for du lave. Hvad vil du helst? Aldrig høre musik igen, eller kun kunne høre Gangnam Style resten af dit liv? Skal jeg lave en Gangnam Style på dig? Hvad vil du helst? Træne hver dag om morgenen eller aften? Træne? Så vil jeg... Helvede mand. Om morgenen er man træt. Om aftenen er man træt. Kan man godt vælge at lægge sig ned og græde i stedet for? Altså jeg udfører jo egentlig træning om morgenen bare ved at komme ud af sengen, så... Morgen, I guess. Hvad vil du helst? Se en gyserfilm eller en tøsefilm på en date? Ja, du siger en tøsefilm. Nej. Jeg vil gerne se en gyserfilm. Jeg er en mand. Jeg griner altid af gyserfilm. Det er ikke fordi jeg er sindssyg, eller jo, det er fordi jeg er sindssyg. Jeg har også set en gyserfilm. Men du bliver altid bange. Du bliver altid sådan... Aaaaah, Christian, hold mig! Nej, det er sgu da dig. Er jeg sådan... Aaaaah, Christian, hold mig! Ja. What? Hvad vil du helst? Slet din Instagram eller din Facebook. Jeg går ind og sletter Instagram eller sådan. Altså, jeg kan godt lide at have noget at gøre med Mark Zuckerberg. Han er sgu en vældig flot mand. Så jeg vil gerne have Facebook stadigvæk. Flot, ja, er det rigtigt? Jo, det sagde han i hvert fald også i går. Oh, jeg er flat. Nej, han sagde det på engelsk. Oh, I'm beautiful. Vil du helst undvære dit knæ eller undvære din albue? Jeg tager benene væk. Jeg går alligevel ikke særlig meget alligevel. Nej, du går jo aldrig, altså. Jeg går i seng. Benene, fordi jeg skal bruge mine fingre, som I ved. Ja, du er klam. Det ved jeg godt. Vil du helst have menstruationssmerter eller diarré hver dag i en måned? Jeg tager diarré til hver tid. Diarré, giv mig det nu. Jeg har godt set, hvordan I kvinder I er, når I har menstruation, så jeg tror, jeg tager det der diarré der. Det ser sgu ikke for kønt ud, når jeg har det. Diarré ser sgu heller ikke for kønt ud. Nej, har jeg nogensinde sagt det? Okay, hvad vil du helst? Undvære motion eller fest? Kan man godt undvære begge dele? Du er simpelthen det mest antisociale menneske, jeg kender. Prøv at jeg skal fandme ned og have noget at drikke og kigge på damer. Så jeg tager ud og løber. Vil du helst spise sundt resten af livet, eller spise usundt resten af livet? Altså, jeg ved i hvert fald, hvad din er. Men kan man ikke godt lave sundt usundt mad? Sundt usundt mad? Ja, det var mega smart. Det er min nye opfindelse. Sundt usundt mad. Så spiser jeg sundt resten af livet. Du minder mig om hende der pige. Hvis du er hjemløs, så køb et hus. Hvorfor kan det ikke bare være sundt usundt? Du er bare sådan en. Jeg har svaret til det hele. Hvorfor har I alle sammen været så dumme i så mange år? Ja. For helvede, mand. Hvad vil du helst have, dårlig ånde eller oppustet mave på din bryllupsdag? Du har jo begge. Hold kæft, hvor jeg led i dag. Ah, du ramte mig ikke engang. Ej, nu gjorde du. Lad være, det gør ondt, mand. Hustruvold, eller vi er jo ikke gift, det bliver vi sgu aldrig. Hej allesammen, nu er det min. Hey! Hvad var spørgsmålet? Vil du helst have dårlig ånde eller oppustet mave på din bryllupsdag? Det er ikke dårlig ånde, så jeg kan få mere kage, så kan jeg få alle andre til at gå væk fra den. Jeg vil gerne have alt på min bryllupsdag. Okay, hvad vil du helst? Møde din eks på McDonald's eller kaste op i et tog? Kaste op i et tog. Jeg skal ikke have noget med min eks at gøre. Det er noget, jeg vil læse det hele færdigt. Jeg er fuldstændig ligeglad. Du nævnte det der med at møde din eks. Jeg tager den anden. Jeg tror, jeg møder min eks, for jeg har ikke nogen, så... Du er heldig. Eks? Nope. Hvad vil du helst? Drukne i tis eller i lort? Helt ærligt, hvad fuck er det her for nogle spørgsmål? Jeg nægter at svare på det der. Jeg gider ikke at falde til det niveau der. Jeg vil gerne drukne. Du svarer på det. Jeg drukner i tis. Vi ses. Kæft, man. Jeg troede før, du ville se, at du drukner i lort, fordi du er ikke fuld af den.
Hun trådte på min lille tår. Lad være, for helvede, du skal ikke blive ved med, det gør sgu da ondt, mand, er du sindssyg? Ah! Ja, den der, hvor man kunne fjerne benene, den tager jeg. Det var også den, du tog før. Nå, okay. Hej, Musse. Hallo, jeg er Musse. Jeg er heroppe. Hvad fanden laver du? Nå, katten. Men jeg vil helst ikke kunne se eller ikke kunne gå. Jeg tager ikke kunne gå. Jeg vil ikke kunne gå, for så kan du ikke træde på mine ben. Jamen, hvis man ikke kan se, så kan man ikke spille computerspil. Det er sgu da lige meget. Jeg gider ikke, at du træder på mine tæer, mand. Okay, hvad vil du helst? Altid komme 15 minutter for sent, eller altid komme 30 minutter for tidligt? Jeg kommer 30 minutter for tidligt. 30 minutter for tidligt, og ved du hvorfor? Fordi så kommer man ikke for sent. Fordi når du kommer for sent, så skal du til at give hånd til alle dem, der er der. Når du kommer først, så kan du give hånd til en gruppe af mennesker ad gangen, du ved, når de kommer ind. Der er ikke noget værre end at komme ind, og så alle bare kigger på dig, alle sammen. Men hvis man nu kommer 15 minutter for sent, hver eneste gang, så er der ikke nogen, der vil give hånd med dig, fordi hold kæft, mand, det er ham der altid kommer for sent, ham gider vi ikke have noget med. Det er sgu da smart. Hold kæft, du er genial. Den tager jeg, den idé. Ved I hvad? Hvis man nu kommer et kvarter for sent. Vil du helst vågne op til duften af bacon eller nybagt brød? Bacon. Jeg tager også bacon. Vil du helst miste begge dine arme eller få 10 millioner og få 10 millioner kroner? Eller beholde begge dine arme, men skulle sælge alt, hvad du ejer? Jeg tager miste begge arme og så få 10 millioner, for så kan jeg bare købe nogle nye arme. Det er fandme big brain, det der. Det gør jeg også. Og så har jeg stadigvæk lidt penge tilbage, så jeg kan købe mig en ny kæreste også. You know what? Nej, jeg skal have min ad revenue. Vi er nødt til at blive færdige. Er du helst være gluten- eller laktosetolerant? Hvad for noget gluten? Det lyder som sådan noget tape. Hvad? Det er, hvor man ikke kan spise mel, for eksempel. Hvem spiser ren mel? For eksempel dem, der spiser... Nå, mad med mel i? Ja, of course. Jeg skal fandme have min mælk i min te, så jeg vil gerne have den anden. Jeg vil have ost. Jeg vil have ost. Jeg vil snart færdig. Hvor mange er der? What? Der er mange! Hvis den her video får 2 likes, så laver vi en til. Du skal ikke sætte den for højt, vel? 2, det er også lige overkant. Okay, serious talk her. Hvis den her video, den får... 2 likes. Hold nu op! Et halvt like. Skat, jeg er lige nødt til at... Hvis den her video får 20 dislikes, så laver vi en til. Hold nu op! Hvis den her video, den får 100 likes og 2000 visninger, så laver vi en fortsættelse. Men udover det, så håber jeg selvfølgelig, at I har nyt videoen. I skal selvfølgelig kun like videoen, hvis I synes, den har været god. Men det har den ikke, så vær velkommen til dislike. For fanden da også, mand. Det er utroligt. Det er godt, at jeg ikke har dig med i hver video, mand. Hold da kæft, mand. Men altså 2 likes, okay? Og så siger vi 3 visninger. Ja, mig, dig og så naboens hund. Gerda. Jeg ved det. Gerda. For helvede. Men ellers så er der jo selvfølgelig også et link til Emmas kanal nede i beskrivelsen, og der vil også være et lille fjæs af hende her på skærmen et sted, hvor I klikker på for at komme ind til hende. Udover det, så kan I også finde mine sociale medier, der er her i billedet. For helvede da også, mand. Og nede i beskrivelsen. Men ellers så er der ikke andet end at sige tak for i dag, og så ses vi selvfølgelig igen i næste video. Er der noget, du gerne vil sige, inden vi slutter videoen? Jeg kan bedre lide Yoshi end dig. Vi ses i den næste video, alle sammen.